Kære hovedbestyrelse, jeg sætter op som formand for internationalt udvalg, fordi jeg gerne vil være med til at løfte partiets internationale arbejde mod nye højder. Der skal være mere samhørighed i partiets arbejde. Internationalt udvalg skal i højere grad end i dag spille sammen med partiets øvrige organer. Det skal skabe mere åbenhed og bedre kvalitet i arbejdet i udvalget. Og det skal også være med til at styrke den interne såvel som den eksterne legitimitet. Vi skal øge tilstedeværelsen og samarbejdet med civilsamfundet og øvrige aktører på den internationale spillebane. Vi skal også øge vores samarbejde med vores europæiske søsterpartier. Dette for at skabe fælles fodslag, idéudveksling og kapacitetsopbygning. Jeg forestiller mig helt konkret deciderede partnerskabsaftaler mellem os og vores europæiske søsterpartier for at skabe fælles socialliberale løsninger på vores store udfordringer i EU, såvel som i Danmark. Jeg forestiller mig også, at vi skal lave fælles kampagner på tværs af landegrænser. Jeg vil bruge mit store netværk i f.eks. Sverige, Holland og England for at se disse ambitioner ført ud i livet. I 2014 der skal danskerne igen stemme til EP-valget. Derfor så skal vi i gang så hurtigt som muligt med at planlægge valgkampen og positionere Radikale Venstre som Danmarks mest pro-europæiske parti i en tid, hvor man kan se yderste EU-skeptiske holdninger i andre partier. Jeg har stor politisk og organisatorisk erfaring. Jeg har et bredt internationalt netværk, og jeg vil gå til arbejdet fra dag 1 med gejst og motivation. Jeg håber derfor, at I vil give mig muligheden for at drive partiet fremad. Tak.